Skaderne efter uvejret i Danmark er meget store. Især på Sjælland kæmper man stadig med at fjerne vandet fra de mange oversvømmede huse. Redningsselskabet Falck siger direkte i dag, at man aldrig har set noget lignende. Og her skal de se, hvor meget regn Danmark har fået de seneste dage. Der er faldet mindst i Bolbro ved Odense. Der er tallet 20,4 mm regn. Herover i Fredericia i Jylland, der har man fået 42 mm vand. Og så i Aalborg nordpå, der har man fået 58,6 mm. Og endelig skal vi lige kigge i Hillerød. Det er nemlig Danmarks mest regnfulde sted. Her er faldet 153,4 mm regn siden 1. juli. Forsikringsselskaberne har foreløbig registreret 2.500 anmeldelser siden regnen begyndte torsdag morgen. Og Forsikringsoplysningen anslår i dag, at det tal vil vokse til i alt 4.000 anmeldelser om vandskader. Man mener, at skaderne vil koste forsikringsselskaberne i omegnen af 50 millioner kroner. Hos Falck har man indtil nu modtaget 30 anmeldelser om vandskader i Region Nordjylland. Det er det laveste tal. Der er nemlig anmeldt 150 i Region Sjælland, og klart flest i Region Hovedstaden. Her er tallet 870. Og her dagen efter, at regnen væltede ned, der melder spørgsmålet sig jo, hvorfor kan kloakker og brønde ikke klare vandet alle steder? I Nordjylland for eksempel, der har man stort set ikke haft ret mange oversvømmelser. På Midtsjælland til gengæld er hele bydele fyldt med vand, specielt i Greve, fordi dele af byen ligger bare 1,5 meter over havets overflade. Der var faktisk 3 i alt, så det her det var det ene af dem. Godsparken i dag. Beboerne kæmper stadig med vandmasserne og med masser af vrede rettet mod Greve Kommune. Det burde aldrig kunne gå helt så galt, som det her det er gået. Altså, det er for vanvittigt. Det burde kommunen ligesom have været klar over. Det er her, at problemet opstår. I Greve og i dele af oplandet ledes overfladevandet af 3 vandløb